Man forbinder ofte drager med vind og blæst, men i Sverige arbejdes der med at lave en undervandsdrage, som skaber energi med de strømme tidevandet skaber. Princippet med undervandsdragen er det samme som en drage i luften. I stedet for det er luftstrømme, er det vandstrømme, som holder dragen i bevægelse. This is our latest prototype that we have done, and what you see here is a wing, and under the wing we have a turbine and also a generator. And this whole body has a long tether that is stuck on the ocean bed. And really what happens is similar to when you're flying a kite in the wind. When the ocean current comes or when the tide comes, it creates a lift force on the wing. And it's this lift force that we use to produce electricity. So the tide comes and the kite starts to move. Tidevand har den fordel frem for f.eks. bølgeenergi, at det er meget regelmæssigt. Faktisk kan man forudse tidevand med 100% sikkerhed, og man kan beregne tidspunkter for højvande og lavvande. Tidevand opstår ved, at månens tyngdekraft trækker i verdenshavene. Det er altså månens tiltrækning af vandmasserne, som skaber højvande og lavvande. I en uendelig bevægelse dag efter dag, i takt med månens bevægelse om jorden. Undervandsdragen består af en vinge, hvorpå der er monteret en turbine, en generator og et ror. Roret er programmeret sådan, at dragen bevæger sig i bestemte 8-talsmønstre. Det betyder, at dragen bevæger sig gennem tidevandsstrømmene med en større hastighed, og kan dermed øges den fart, vandet gennemstrømmes igennem turbinen med, og der kan laves mere elektricitet. So what happens when the tide comes, it creates a lift force on the wing. But since the wing is tethered to the ocean bed and we have a control system that controls the kite, we drive it, so to speak, into the current, so it travels in an H-shaped trajectory or a circle. And what happens when this kite travels is that it can accelerate about 10 times the actual tidal speed. So we can produce much more electricity than just standing still. Indtil videre har man kun arbejdet med en prototype, men planen er at lave en vinge, der er 12 meter lang, altså på længde med en større lastbil, og med en turbine med en diameter på over 1 meter. For de svenske forskere, som er bag dragen, er den endelige mission at bygge en serie af store vinger, som skal svæve i store undervandsparker. In an area like this, we can fit approximately 10 devices into the sea here, and that would be enough electricity to supply 2,500 homes. I Danmark har vi pt. Ikke så gode muligheder for at udnytte undervandsdragen, af den enkle grund, at vi ikke har særlig mange steder med tidevandsstrømme. Oyster. Havde jeg lyst til at bombe min postkasse? Min lille pusher sendte mega regninger, så jeg fik stress. Oyster. Nu får jeg mere for mine penge. Oyster. Så kan jeg tale rigtig længe. Oyster. Og jeg betaler ikke så